Herre Jesus, jeg takker dig, fordi du er her ved din ånd. Jeg takker dig, fordi du rører ved vores hjerter, Herre. Åbn vores indre øje, Herre, så vi ser med dine øjne, Herre. Åbn vores ører, så vi hører, hvad din ånd siger. Og Herre Jesus, jeg takker dig, fordi at du har et stort folk ud over vores land. Udover vores verden har du et stort folk, Herre, som følger dig. Uanset hvor du går, Herre, så følger vi dig, Herre. Jeg takker dig, fordi du vil sejre over det onde, Herre. Jeg takker dig, fordi lyset, dit lys, Herre, som skinner i os, Herre, det vil sejre over ondskaben i den her verden. I Jesu navn. Amen. Amen. Dejligt at være her. Jeg føler lidt, det er en stor familiesammenkomst, det her. Og nu har jeg ikke noget at forgive jer alle sammen krammer og få sagt hej til jer alle sammen, men de fleste af jer har mødt jer i indgangen. Men jeg føler, at vi er et. Og jeg føler, at vi er et stort folk, at Jesus har et stort folk rundt omkring os her. Og at vi er, at han vil gerne have, at vi skal være et. Og han gerne vil have, at vi skal sejre sammen med ham. Altså sejre sammen med Jesus. Og egentlig, nu kommer jeg med en bekendelse. Min mor, hun er københavner. Så jeg har aldrig følt mig hjemme, hverken i København. Og i det samfund, jeg vokser op i, har jeg aldrig følt mig hjemme. Men når jeg oplever Helligånden, når jeg oplever Jesus, når han fylder mit hjerte, så føler jeg mig hjemme. Og når jeg oplever at synge sammen med jer, bede sammen med jer, så føler jeg mig hjemme. Når jeg oplever jeres vidnesbyrd, så føler jeg mig hjemme. Så føler jeg, vi er tæt forbundet. Selvom min familie har forladt mig. Fordi at de fleste har forladt mig, og mange af jer har oplevet sorg og brud. Så alligevel så oplever jeg mig hjemme her. Ikke fordi det er i København, men fordi at vi er sammen. Os, at vi er sammen. Og så oplever vi hjemme, så Gud er ved at rejse en her. Jesus er ved at rejse en her. Amen. Hej, Markus. Ja, dem af jer, der har bibler med, må gerne slå op sammen med mig i Matthæus evangeliet, kapitel 19. Matthæus evangeliet, kapitel 19. Vi tager sådan en lille kunstpause for dem, der har bibler med eller på telefonen, må gerne følge med, så I ved, at det er rigtigt, det jeg læser. Matthæus evangeliet, kapitel 19 og vers 4. Der siger Jesus så, har I ikke læst, at skaberen fra begyndelsen skabte dem, Jesus han omtaler manden og kvinden her, skabte dem som mand og kvinde. Har I ikke læst, at fra begyndelsen, der skabte skaberen manden og kvinden? Nej, det var ikke det, han sagde. Han fra begyndelsen skabte manden, eller skabte dem som mand og kvinde. Det er bare et lille ord her. Det er det som. Og det har en stor betydning. At Gud har ikke bare skabt mennesket. Og der er mænd og kvinder. Og vi er ikke bare født som enten kvinde eller en mand. Nej, han har skabt dig med vilje, fordi han har et formål med dig. Så Gud har skabt kvinden som kvinde. Og han har skabt manden som en mand. Og det betyder, at Guds orden er, at han har skabt kvinden med vilje. Det er ikke en tilfældighed. At kvinden er skabt som en kvinde, og manden er skabt som en mand, og ikke omvendt. Og i de her tider, så vil man gerne vende det på hovedet, og gøre oprør imod det, som Gud har skabt. Og hvis ikke du kan sluge den der med, at Gud har skabt, så lad os tage naturen. I naturen, så er mænd født som mænd. Er det svært at forstå? Nej. Og kvinderne er født, ikke bare, vi er ikke bare en tilfældighed, du er en mand eller kvinde.
Vi er skabt som den, vi er. Og nu vil jeg prøve at bare lige gå over og så læse noget andet. Der står her i Romerbrevet kapitel 9. Romerbrevet kapitel 9. Vi tager bare en lille kunstpause igen, så I kan nå at slå op, dem der gerne vil. Romerbrevet kapitel 9 og vers 20. Og så ved I jo godt, at i den her tid, så er der en bevægelse, en woke-bevægelse, som gerne vil ændre på det, som er naturligt, og vil ændre på det, som Gud har skabt. Og så står der så faktisk her i Romerbrevet kapitel 9 og vers 20. Menneske, hvem er da du, siden du går i rette med Gud? Kan det, der har formet, altså det, der har formet, det er dig og mig, sige til ham, som har formet det, det er Gud, hvorfor har du lavet mig sådan? Altså, kan et menneske, hvem er da du menneske? Hvem er da du mand, at du kan sige, hvorfor er jeg skabt som mand? Og bebrejde skaberen og så sige, du har taget fejl, Gud. Nu vil jeg være en kvinde. Så nu laver jeg mig om til en kvinde. Eller omvendt. Det er direkte oprør mod Gud. Det er direkte at ødelægge det, som Gud har skabt ifølge Bibelen. Ifølge skaberen. Ej, nu er du også fanatisk, er der nogen, der siger. Nu er du religiøs, fanatisk. Så er du gammeldags, fordi at nu, det er middelalderagtigt at sige sådan noget. Nej, det er det ikke. For hvad er naturen? At uanset, hvor meget du føler som mand, at du er en kvinde, så er du skabt med vilje som en mand. Og uanset, hvor meget du føler det, så er og bliver du en mand, selvom du opererer dig selv. Og selvom andre ser på dig, fordi du har gennemgået så mange operationer, så mange ser på dig som en kvinde, men i virkeligheden, så er du en mand. Naturen siger, du en mand. Du er født som en mand. Din DNA siger, du en mand. Hvis du dør og bliver gravet op om 100 år, og de skal finde ud af, hvad du er, så er du en mand. Det kan de se på skelettet. Du kan ikke lave dit eget skelet om, du kan ikke lave det om. Du kan bedrage mennesker, du kan bedrage dig selv, men du kan ikke bedrage naturen, du kan ikke bedrage Gud. Amen. Så går vi tilbage til det oprindelige skriftsted. Altså husk din bebrejdelse og et oprør mod Gud, og sig, hvorfor du skabte mig, som du har. Går vi tilbage til Matthæus kapitel 19, og læser videre, der hvor Jesus han siger det med manden og kvinden. Altså, Jesus siger, har jeg ikke læst, at skaberen fra begyndelsen har skabt dem som mand og som kvinde. Altså, vi er født som mand og født som kvinde. Gud har med vilje gjort det sådan, og villet det sådan. Fordi han har valgt dig og set dig, mens du var i moders liv. Før han set dig. Gud har set dig før, at du blev vævet i moders liv, står der i salmerne. Gud har tænkt på dig før, og elsket dig før du blev til, og lagt planer for dit liv før. Og så står der videre, nu tager vi sådan en lille grundlæggende ting, fordi nu tager den lille drejning her. Nu læser vi i vers 6. De to skal blive et kød. Derfor skal en mand forlade sin far og mor, står der det i mellemteksten, og binde sig til sin hustru, og de to skal blive et kød. Det er fordi i Bibelen, der står der ikke noget om sex. Det gjorde der heller ikke i middelalderen, fordi der er ikke opfundet, så et kød betyder, at de har sex sammen. Det må man gerne sige. Fordi det er helt naturligt. Gud har skabt sex som noget helt naturligt. Imellem mand og kvinde. Imellem en mand og kvinde. Vi stopper lige op her, og så står der så her. Lad os læse, hvad der står. De to, altså manden og kvinden, skal blive et kød. Det er Guds orden.
Gud skaber orden. Så Gud har skabt, hvor mange familiemodeller tror jeg Gud har skabt? En! Ikke nogen af 70. Gud har skabt en familiemodel mellem en mand og en kvinde. Jamen, du er også gammeldags, er der nogen, der siger. Du er middelalderagtig. Det hører ikke den her moderne tid til. Jo, det gør. I den her moderne tid, der har vi brug for at sige sandheden. Og nu kommer jeg ind på noget meget vigtigt. Det er, at dem, som går imod det her og siger, at vi er gammeldags, at jeg er gammeldags, nej, vi er skabt sådan. Naturen har indordnet det sådan. Og nu skal jeg prøve at give en ganske simpel forklaring på det. Det er, at der er nogen, der siger, de her woke mennesker. Og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Det er satankultens spydspids. Det er satans spydspids. Woke-kulturen er satans spydspids. Og nu skal jeg bevise det for jer. Hvis vi tager det der med, at der er en mand og en kvinde, de siger, jamen det er jo forkert. Det kommer an på, hvad du føler dig som. Så helt ned til et barn, der er ikke ret gammel, ikke engang kan bestemme sin egen sengetid. At forældrene bestemmer, og så skal det barn have lov til at bestemme sit eget køn lige pludselig. Altså barnet kan jo ikke træffe beslutninger. Hjernen er ikke udviklet. Skal det barn kunne sige, nu føler jeg mig som... Skal drengen kunne sige, nu føler jeg mig som en pige? Og så blive opereret og lavet om? Det er forældrene, der begår en synd imod naturen, imod skaberværket. Jeg har ikke lov til at sige det, så er jeg fordømmende, siger de her woke-folk her. Fordi det barn føler sig som en kvinde. Og så skal I prøve at høre her. Rigtig mange gør det lige nu. Laver deres børn om. Og fordi argumentet hos woke-folkene, det er så... at jamen, det her barn, det føler sig som det modsatte køn, fordi det er ulykkeligt i sin krop. Det er ulykkeligt, det her barn er ulykkeligt i sin drengekrop, og vil gerne være en pige. Så spørger jeg jer, hvis det her barn gennemgår en operation, vil det så blive lykkeligt? Nej, det gør det ikke, for det siger statistikkerne. Vil I vide, hvilken gruppe af mennesker, der har verdens højeste selvmordsrate? Hvilke grupper af mennesker begår mest selvmord? Det er dem, som har fået lavet en kønsskifteoperation. De topper mange gange alle mulige andre grupper af mennesker. Den er skyhøj. Vil I vide, hvor høj den er? 50% forsøger aktivt at begå selvmord på et eller andet tidspunkt i deres liv. 50%. Og mange af dem lykkes det for. Så kom ikke til mig og sig, at de er lykkelige. At det gør dem lykkelige. Jeg går den modsatte vej, og så siger jeg, holder mig fast til det naturlige. Til det, vi er født som. Og det, som Gud har skabt os til. Så i virkeligheden, så er woke-folkene med til at gøre mennesker ulykkelige og slå dem ihjel. Det er meddelagtigt i mor. Hvis en forælder gør det her imod deres børn, så er de medskyldige i mor, hvis deres barn begår selvmord. Så er de ansvarlige. Og dem, som har sagt, det er okay. Vi skal bare gå efter vores følelser. Jeg har engang fået en færdselsbøde, det går nok mange år siden. Men betjenten stoppede mig, og så sagde, at du har kørt. Jeg kan ikke huske, hvad han sagde, men det er måske 18% over det, jeg måtte. Så jeg fik en kæmpe bøde. Jeg er ikke lige klar over, at man ikke måtte køre mere der. Det var inde i byzonen, så den kan hurtigt stige, ikke? Jeg har så også lige fået en ny bil på det tidspunkt. Det skal også lige siges. Men når han stopper mig, skal jeg så sige, at jeg følte jo, at jeg kørte det, jeg måtte. Jeg følte jo, at jeg kørte efter... Jeg følte jo ikke, jeg har ikke følt, at jeg har kørt for meget. Så når han glod på dig, og så siger, du er en kæmpe idiot. Din følelse tæller ikke her. Det gør mit målinstrument. Jeg har målt dig til at køre for mig, og det er det, der tæller. Og virkeligheden, det her det er virkeligheden, jeg siger nu,
det er, at det ødelægger mennesker. Woke-kulturen ødelægger familier. Det ødelægger mennesker. Driver dem ud i misbrug. Og nogle af dem begår selvmord. Det er Satans spydspids for at få lov til at ødelægge det, som Gud har skabt. Hvis Gud har skabt en dreng, så er han en dreng. Og så skal Satan ikke ødelægge det her. Og uanset om du pakker dig ind. Og så bruger de det her modsat psykologi, det som psykopater bruger. Det er, at de kaster skyld hen over offeret. Og de er selv krænkeren. Og så gør de sig selv. Så siger de sig selv, jamen det er synd for mig. Du angriber mig, eller du bebrejder, det har du ikke lov til. Så kommer de med nogle punkter. Det unaturlige, det oprører de, og det dyrker de. Altså dem, som de her woke folk. Jeg er bare ligeglad, jeg siger det bare lige ud. De dyrker det unaturlige. Og det naturlige, det skal bekæmpes og undertrykkes med alle midler. Her snakker jeg bare om naturen. Jeg snakker ikke om... Har jeg ikke lov til at sige, hvad der er naturligt og unaturligt? Altså det naturlige i familien, det er jo, at det er en mor og far og børn. Det er naturligt. Det siger naturen også. Det naturlige menneske, dig og mig, vi udskammes. For at vi siger, at der er noget, der er forkert. Men de må gerne sige, at vi er forkerte. Det giver slet ikke mening. Det er en psykopats tankegang. Og nu skal jeg blive meget konkret. Onkel Reje, den skulle komme. Indoktrinerer børnene, groomer børnene, med et perverst sexunivers, med et pædofilt univers, med et satanistisk univers. Jeg siger det lige ud. Jeg siger sandheden. Vi siger sandheden. Men hvad er det så, der sker i den anden ende? Woke-kulturen, de trækker offerkortet med det samme. Hvor er det synd for onkel Reje, siger de så. Han er nødt til at sygemelde sig. Fordi at vi laver chikane og hets imod ham. Hallo? Han må gerne have lov til, og DR må gerne have lov til, at ødelægge vores børn. For det gør de. Mange af dem kommer til at dø af det, på grund af det, de har set i fjernsynet. Mange danske børn kommer til at dø af det, de har set i fjernsynet, og blive narkomaner, blive misbrugere. Det ødelægger deres liv. Men vi siger sandheden, og vi bliver udskammet. Igen bliver vi udskammet. Men jeg rejser mig frimodigt op. Og vi er mange, der rejser os frimodigt op. Vi er stolte af, at skaberen har skabt os, som vi er. At det seksuelle univers hører voksenlivet til, og ikke børnene til. At vi vil skærme vores børn for det her. At de pædofiles univers, altså for 10 år siden holdt jeg en prædiken, hvor jeg sagde, om 10 år... Der vil man prøve at lovliggøre pædofili. Det er i fuld gang. De har gjort det i Europarådet. Og det er i fuld gang med dansk lovgivning at bearbejde at lovliggøre pædofili. Men det er forkert. Og det hører ikke dansk fjernsyn til. Og dog så er de bekendt kulør, som hvem de er. Der er ikke tale om hets her. Der er ikke tale om, at vi vil nogen noget ondt. Det er figuren, vi snakker om. Det er det, der bliver vist. Vi ønsker ikke, at den her skuespiller, som spiller den her rolle, ham noget ondt. Men Danmarks Radio burde ikke vise det. Fordi vi går en tid i møde, hvor alting springer ud med det forkerte. Alting vender på hovedet. Det naturlige bliver unaturligt og fremhævet. Og det naturlige
bliver udskammet. Så vil jeg gå frem til 1. Korinterne 3. Og nu samler jeg det så til. Altså de her mennesker, de vil ikke sandheden. De vil løgnen, fordi løgnens fader er Satan. Men her står der så noget godt i 1. Korintherbrev kapitel 3 og vers 16. 1. Korintherbrev kapitel 3 og vers 16. Ved I ikke, at I er Guds tempel, og at Guds ånd bor i jer? Vi stopper lige her. Ved I ikke, at I er Guds tempel, og Guds ånd bor i jer? Vi er Guds skaberværk, og han vil gerne tage bolig i os og flyde igennem os, for Gud er kærlighed. Og Gud vil gerne, at vi skal være frie, der elsker vores medmennesker. Og Jesus, han havde sammendrog det hele i to ting. Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte og din næste som dig selv. Og hvis vi er templer for Gud, hvordan kan Gud så virke igennem et tempel, som er ødelagt? Det er det, der er Satans plan. Det er at ødelægge Guds tempel, så Gud åbenbarer sig på den her jord. Kan I se det? Men Gud er ved at rejse et tempel. I er Guds tempel. Vi er Guds tempel. Gud er ved over hele jorden. Det er ikke bare i Danmark, det er over hele jorden. Og i alle lande er Gud ved at rejse sit tempel op, hvor han vil vise sin herlighed. Gud vil vise sin herlighed igennem os og gøre endnu større gerninger, end han selv gjorde, da han gik på jorden. Og vi skal udfri mennesker, løse mennesker, sætte dem i frihed. Mennesker, som er bundet, som er syge, som er ødelagt af medicin. Mennesker, som er slaver af systemet, skal vi sætte fri. Vi er kaldet til at sætte mennesker i frihed. Så det er det midt i mørket, midt i den her, og mange siger forfærdelige tid, jeg siger midt i den her fantastiske tid, er det fantastisk at være Guds tempel. Er det fantastisk, at Gud samler sit hus, sit tempel, os, til at virke igennem os, virke igennem dig. Så det er en fantastisk tid, vi går i møde. Jeg ser det ikke som en mørk tid, jeg ser det som en fantastisk tid, fordi nu vil lyset skinne i mørket. Nu vil lyset skinne i mørket, som det aldrig har gjort før. Og så vil jeg læse det sidste vers sammen med jer. Og jeg har læst det før, men jeg bliver ved og bliver ved med at læse det sammen med jer. Og det står så her i Johannes åbenbaring, kapitel 17 og vers 14. Johannes åbenbaring, kapitel 17 og vers 14. Jeg tager sådan en lille kunstpause igen. Så dem, der vil, kan følge med. Johannes åbenbaring, kapitel 17 og vers 14. Og det er den tid, som vi lever i nu. De vil, woke folket, vil føre krig mod lammet, imod Jesus. Men lammet vil sejre over dem, fordi det er Herrenes Herre og Kongenes Konge. Og sammen med det sejrer de kaldede og udvalgte og trofaste, der er i dets følge. Halleluja! Vi er kaldet. I den her tid, midt i det her mørke, bliver der ført krig. Woke-krigerne fører krig imod naturen, imod menneskeheden. Men Jesus selv vil besejre dem og binde mørket. Men sejr, det betyder, at det onde ikke er her mere. Jesus vil sejre,
Og da Jesus gik på jorden, der sagde han, at han ville komme igen. Så Jesus kommer igen og fuldfører det, som han har lovet. Og han sagde, at nu er det tid for, at denne verdens fyrste skal drives ud. Nu er det tid for, at denne verdens fyrste skal drives ud, og tiden er nu. Amen. Nu rejser Gud sit tempel, hvor han vil virke igennem dig og mig. Og han vil sejre. Vi skal sejre sammen med ham. Vi er i lammens følge, og vi skal sejre sammen med ham. I Jesu navn. Amen.